Palmyra, som hed Tadmor i antikken, er en stor kendt by, der ligger ude i den syriske ørken. Vi kender den allerede fra det andet årtusind før vores tidsregning, hvor den nævnes i blandt andet Mai-arkivet. Så det er altså et sted med en meget lang historie. Især i den romerske periode, altså fra det sene 1. århundrede før vores tidsregning ned i det sene 3. århundrede efter vores tidsregning, der blomstrede byen og var en af de rigeste byer i det romerske imperium. Det gav sig blandt andet udslag i, at byen havde råd til, eller samfundet havde råd til at bygge en masse storslåede monumenter. En masse offentlig arkitektur, søjlegader, hvor der stod statuer langs gaderne, store templer med omgivende områder, hvor folk kunne opholde sig i det offentlige rum, men altså også en ekstrem rig gravkultur, som blandt andet gav sig udslag i de meget kendte gravtårne og underjordiske grave, hypogæerne, hvor i de bekendte gravportrætter var opsat. Og i Palmyra befinder der sig mere end, eller befandt der sig i antikken mere end 3.000 af de her gravportrætter. Det er nogle, vi har samlet inden for Palmyra portrætprojektet over de sidste 4 år. I antikken fandtes der naturligvis mange flere, men de er gået tabt over århundrederne også. Og over de sidste par hundrede år er de blevet spredt, blandt andet i samlinger og museer verden over. Og de her gravrelieffer er repræsentationer af individer, som har levet i Palmyra i den romerske periode. Ofte så vises der en eller flere personer på de her firkantede kalkstensrelieffer, og ofte så har de en indskrift ved siden af dem, der faktisk fortæller os deres navne og nogle gange også deres dødsdato. Og de her relieffer var opsat i gravene, og nogle af de her grave kunne holde op til 400 begravelser. Man mumificerede folk i Palmyra og havde altså begravelser oven på hinanden i store rækker med op til 10 mumier, der lå på hylder over hinanden. Og foran de her nischer, gravnischer, blev der så opsat portrætter af den afdøde. Og ofte så indeholdt gravene generationer af familier, og meget ofte nævner indskrifterne også familien 5 generationer tilbage i tiden. Så der var altså meget vægt på familien, eller storfamilien i det her samfund, som vi også ved voksede ud af et nomadisk samfund og blev sedentariseret på et tidspunkt, som vi ikke helt ved, hvornår var, men sikkert engang i den hellenistiske eller tidligste romerske periode. Og de her gravportrætter er altså giver os muligheden for at få en unik indsigt i det palmyrenske samfund, og hvorledes man socialt grupperede sig i de her familier, og på tværs af familierne, når man giftede sig mellem den ene store familie eller den anden. Det var så at sige det, vi kan kalde et stammesamfund. Vi ved, at der fandtes flere store familier i Palmyra, det ved vi fra offentlige indskrifter, som så i den romerske periode blev reduceret til store 4 store stammer. Og på den måde blev de så, hvad kan man sige, omnavngivet på et senere tidspunkt. Men det var altså et meget lokalt samfund. Man har endda en meget lokal aramæisk dialekt, som vi simpelthen kalder palmyrensk, men som altså er en semitisk sprogdialekt. Men i det offentlige rum i Palmyra, der brugte man næsten lige så ofte det græske sprog. Så der oplever vi altså ofte, at indskrifter befinder sig både på græsk og på palmyrensk aramæisk. Men i gravsfæren, der holdt man sig altså til det lokale aramæiske sprog, og der ser man meget sjældent græsk. Så det vi i det hele taget ser i Palmyra, og også i gravskulpturen, er virkelig en syntese og en videnskultur i et meget rigt bysamfund, hvor man lader sig påvirke fra øst og vest og nord og syd. Det var jo sådan set nærmest det sidste stop på Silkeruten og levede af handel med andre steder. Og på den måde var også i kontakt med rigtig mange andre kulturer og samfund i mange århundreder. Og det er altså noget, der giver sig udslag i den unikke kunst. I dag står vi jo så over for den udfordring, at den syriske borgerkrig raser. Og det har i mange år, flere år nu, været umuligt at rejse til Syrien. Og det har selvfølgelig også en påvirkning på det arkeologiske landskab. Vi ved, at der er foretaget mange illegale udgravninger. Vi ved også, at der kommer rigtig meget kunst fra Syrien og også fra Palmyra på det illegale kunstmarked. Og det gør jo så, at den her dokumentation, at
de palmyrenske gravprojekter er gået hen og blevet endnu mere vigtige, fordi vi nu er med til at dokumentere en kulturarv, som i mellemtiden forsvinder mellem hænderne på os. Så på den måde er vi nu med til ligesom på kulturarvsfronten også forhåbentlig i fremtiden også at kunne hjælpe med at rekonstruere billedet af, hvordan Palmyra engang har set ud.